Jeg har valgt at deltage, fordi vi i virksomheden skal i gang med at se på vores IT-sikkerhed helt generelt, og specielt omkring NIS2. Vi ved, at vi bliver i et eller andet omfang ramt. Så derfor var det her glimrende mulighed til at komme hele vejen rundt om emnet. Jeg synes, jeg har fået det ud af at være med, at jeg har fået en indgangsvinkel til at komme videre selv. Vi har jo ikke fået alt at vide, men vi har fået sådan lige det grundlæggende, og vi har fået at vide, hvor skal vi starte. Og det synes jeg allerede, vi kan mærke derhjemme, at det hjælper. Vi er faktisk gået i gang, ja. Vi havde nogle sådan helt grundlæggende ting, som skulle på plads, og de er ved at være på plads. Og nu kan vi så begynde at arbejde med dokumentationsarbejdet også, og komme helt på plads med det. Man synes, at det er en lidt uoverskuelig opgave at skulle kaste sig ud i, bare på baggrund af en lovgivningstekst, så vil jeg klart anbefale det her, for man får den brudt ned i nogle små overkommelige bidder.